juleaften i flyet mellem Hongkong og Auckland. Og Martin, du lige præsentere julemiddagen. Der var desværre ikke Peking, så vi fik rester fra i går. Det var 3 stykker kylling i kaj, ris, bønnestads, chili. Noget, der ikke smager så godt. Dertil hørende en fin salat. Jeg tror faktisk, der er noget Bellucci kaviar i den her. Ja. Og en dessert. Dessert. Skal jeg lige vise desserten? Sådan lige. Det er noget... Jeg skal lige finde en grafen her. Det er noget fløde, rand, en art. Smag på det. Ikke dårligt. Bestemt ikke dårligt. Tæt på risalamande. Til maden, der har vi fået en Steinlager. God New Zealandsk øl. Og ja. Men så stadig er sulten, så er der en lille skive Egmont. Ost. Meget kaffe elsker. Og hvad er julen uden lidt juleslik? Fremragende. En skive chokolade. Så er der kun at sige, værsgo og spis. Velbekomme. Og glædelig jul. Sluk. Det